Godmorgen alle sammen, eller skulle jeg sige buongiorno. Mit navn er Francesca, og det er mig, der skal undervise jer i italiensk, og det glæder jeg mig til. Vi kender alle sammen til de udfordringer, vi har i øjeblikket, med restriktioner og alt det der. Så jeg er bange for, at vi skal starte online, og så håber jeg på, at det bliver til, jeg kommer til at møde jer fysisk på et eller andet tidspunkt på skole. Jeg ved godt, at det kan lyde så lidt besværligt at lære et begyndersprog online, men det kan lade sig gøre, og jeg skal nok prøve at gøre mit bedste for, at det lykkes for alle sammen. Jeg gør mit, I skal gøre jeres, ikke? Så, men bortset fra det, altså mulighederne er der, og det skulle ikke være nogen problem med corona eller ikke corona. I hvert fald, hvis jeg kommer så langt, så er I kommet ind på vores forside, italiensk forside, og der kan I så se, at jeg har været, det lykkedes mig at lægge sådan en flagende flag, italiensk flag, og så er der nogle ting, som jeg synes, det er vigtigt at understrege lige fra starten. Vi mødes, vores platform er Teams, og for at komme ind i Teams, der skal I bruge jeres, for at komme ind faktisk i Microsoft, som I kan downloade ved at bruge de der links, som IT har lagt til jer. Men i hvert fald, I skal bruge jeres kursistnummer, jeres kursistmail, som de kalder det, som består af kursistnummer, @kursistum.kvc.dk. Og jeg har lagt flere oplysninger her, og hvorfor er det vigtigt med Teams? Det er fordi det er der, vi mødes, det er der, vi arbejder sammen, og I bare arbejder i grupper hjemmefra. Så det er vigtigt, at I prøver at undersøge sagen. Jeg har faktisk dannet et hold til jer, som hedder Corso di Italiano, hvor der er de 13 mennesker, der er meldt til. Og som sagt, I kan se, at jeres, det mail, I er med på, det er jeres kursistnummer, kursist.kvc.dk, så det er det, I skal gøre. Det bliver på, som sagt, på Teams, at vi kommer til at dele nogle filer, eller snakke sammen, eller jeg kommer til at forklare nogle ting, vi kommer til at tale sammen, hvilket er temmelig vigtigt, når vi taler om et begyndersprog. Yes. Så sørg for, at den 18. januar kl. 12.00 I er på, så at vi kan mødes for første gang. Bøger, vi er så heldige, at vi har fået den der adgang til alle ordbøger, det der hedder i-biblioteket, og der er 2 bøger, der er der til os, og det hedder Passaparola og Grammatica. Og hvis I logger ind, som der står i den mail, eller i den der link, i den der informationsdokument, der kan I se, hvordan man kommer ind i system, og hvordan man finder de 2 italienske bøger. Og når jeg har fundet dem, så er jeg adgang til dem, og de er faktisk rigtig gode. Og så det kunne være rart, hvis når vi mødes den på mandag, I har styr på Teams, og I har styr på de 2 bøger, vi skal bruge. Andet, der er interessant på holdets side, det er, at for eksempel, at I kan se, nu er det kun mig, der er online, men altså her kan I altid se, om der er andre, der er online, og hvis, som sagt, når man arbejder hjemmefra, kan det måske være meget rart at se, okay, der er altså ham og hende, der er på, jeg kan kontakte dem på Teams, så kan vi arbejde sammen. Der er så rigtig dejligt at kunne det. Men det finder I så ud af bagefter, når jeg faktisk har mødt hinanden. Ellers har jeg lagt nogle links, og den første det er en link til de røde ordbøger, som I muligvis kender fra andre sprog, og der får jeg adgang til dem ved at bruge jeres Unilogin, og Unilogin det er I fået fra IT-afdelingen, der hvor jeg blev meldt til italiensk i hvert fald, hvis det er det første fag I tager. Ellers har I en i forvejen.
Så er der en italiensk gram, som svar til engram, som måske nogle af jer kender fra engelskundervisning, og det er også nogle øvelser, selvrettende øvelser online, det skal vi nok få stor fornøjelse af. Og så har jeg så fundet nogle esercizi di grammatica på en pdf-fil, og som man også kan arbejde med. Så det jeg prøver at sige, det er, at på trods af, vi ikke ses på skole, og på trods af, at det er altid udfordrende at starte med et nyt sprog, så vil jeg garantere jer, at jeg vil prøve at give alt det, jeg kan, for at gøre dette opgave nemmere. Og så der er ikke noget at være bange for, eller noget at være bekymret over. Altså mulighederne for at tale sammen, mulighederne for at spørge, muligheder for at samarbejde med klassekammerater, er der plenty af. Så det bliver en fornøjelse at starte. En udfordring for os alle sammen, men en kæmpe fornøjelse for mig. Og jeg garanterer jer, at det skal nok lykkes. Men jeg vil sige hej for nu, og vi ses på mandag den 18. januar. Ha' det godt. Ciao, ciao.